Bare hold speederen i bund, og så hold ud ved væggen, ja. Og så sætter du dig en lille smule mere over på højre bagdel, fordi at her der vil den gerne falde lidt ind. Så hvis du sætter din vægt herind, så kompenserer den for det, og så går den lidt ud af. Sådan. Kom. Ja, speeder i bund, ja. Sådan okay, den er bedst kørende, og perfekt holde balance, hvis man vil have godt